Vi er Danmarks ældste overlevende, nulevende værested for voksne mennesker. Vi henvender os til voksne mennesker plus 20 år, men dem, de der kommer her, er i hvert fald plus 65. Vi prøver på, med det tilbud, vi nu giver her på stedet, at imødegå, at ensomhedsfølelsen skal eskalere. Og hvis man kan undgå at komme ud i ensomheden, så er det jo det allerbedste. Ja, mandag, tirsdag, onsdag og torsdag, der er jeg her gerne. Jeg kommer fordi, at sidder jeg derhjemme, så falder man sammen. Og det har jeg ikke lyst til. Selvom at jeg bliver 79 år, så vil jeg gerne have lov til at komme ud. Derhjemme, der sker ikke nogen. Der er ikke nogen at snakke med, vel? Hernede, der får vi snakket, og det gør vi hele de timer, vi er her. Anne kom også hjem, hun siger, hvor... Og så var der et andet hold også. Ellers, med gennem de aktiviteter, vi har, og det tilbud, vi har, der er det netop at skabe et fællesskab. Og det er et fællesskab, der har omdrejningspunktet her på stedet. Når folk går ud af døren her, så går de mange gange til hver sit, i hver sin retning, men så mødes igen hernede omkring nogle af de aktiviteter, vi har. Du var på slap line, så kender jeg dig selv. Ja. Nå, du var på slap line. Årsagen til, at jeg startede med at komme her, det var, at jeg efter et overfald blev arbejdsløs, og ja, for at sige det lige ud, jeg begyndte at drikke for meget. Og sammen med de forkerte mennesker. Så stoppede jeg med det, så hele omgangskredsen den forsvandt. Og så på hospitalet, der fik jeg at vide, at der var en besøgsven, som kom hjem til en og forklarede om drys ind og så videre. Så på den måde, så kom jeg så ind her. Og siden der har det berøvet mig enormt meget. Vi skulle have været med i Kalundborg. Det var en vildt god tur derovre. Ja, det var det. Jeg skulle desværre til Norge. Ja, det skulle det. Jeg kan huske, i starten, så første gang jeg skulle komme her, jeg gik forbi mange gange og tænkte, er det en café eller hvad pågår, er det en lukket klub? Og så mødte jeg nogen, der sagde, du skal bare smutte indenfor. Og det er lørdag og søndag her i weekenden, du skal ikke sidde derhjemme og koke lure. Og det er ganske rigtigt, så er jeg blevet hængende her siden. Men vi oplever jo i hvert fald, kan man så sige, at hvis ikke vi var her blandt andet, det kan også være mange andre gode tiltag rundt omkring, så er min fornemmelse, klar fornemmelse, at så er det virkelig nogen, der vil komme til at føle sig ensomme og isolerede. Hvis ikke vi var her, så ville det være et problem, tror jeg, for mange af de mennesker, der nu har glæde af vores sted. Selv tak, Inge. Hej.